Den næste rytme, jeg vil vise dig, den deler vi op. Først viser jeg, hvad der sker på de første to slag, og bagefter på de næste to slag. Så vi starter med de første to slag. På de næste to slag, der er der bare stillhed. Er du med på det? Så vi starter med at lave rytmen her. 1, 2, 3, 4. Op på hofterne her med hænderne. 2, 3, 4, 1, tak, tak, tak. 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 3, 4. Er du med på det? Nu tager vi en lille smule langsommere lige her fremme. Så vi siger 1, dakka, dak, 3, 4, 1, dakka, dak, er du med? 1, dakka, dak, 4, 1, dakka, dak, 4, godt. Så tager vi den lige, så du kan se den her i tempo. Er du med på det? Så 1, 2, 3, 4, 1. Nu viser jeg dig, hvad der sker på de næste to slag, altså på slag nummer 3 og nummer 4. Okay? Så nu viser jeg lige her tæt på, så du kan se det her. Altså 1, 2, 3, ga, ga, 1, 2, 3, ga, ga, 1, 2, 3, ga, ga, 1, 2, 3, ga, ga. Nu viser jeg det med fødderne her. 1, 2, 3. Godt. Den er næsten ligesom nummer 1. Lidt anderledes. Godt. Nu prøver vi så at sætte de to rytmer sammen, så vi har det, der sker på de første to, sammen med det, der sker på de næste to. Husker du, hvad der skete på de første to? Det var sådan her. 1, dakka, dak, 3, 4. 1, dakka, dak, 3, 4. Så kommer, hvad der sker på de sidste to. Okay? Der sker det her. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Godt. Nu sætter vi de to sammen. Så det bliver til 1, dakka, dak, 3, dakka. 1, dakka, dak, 3, dakka. 1, dakka, dak, 3, da, ga, 1, da, ga, da, 3, da, ga, 1, da, ga, da, 3, da, ga, da, ga, da, 3, da, ga, 1, da, ga, da, 3, da, ga, 1, da, ga, 3, da, ga, 1, da, ga, da, 3, ba, ba, 1. Tak for det. 1, 2, 3.